Hej og velkommen her til Chanson on Tour, som er endt ude på Lyngby Mark. Og til dem, der ikke lige skulle vide, hvor Lyngby Mark det er henne, så er det et sted mellem Terndrup og Skørping og Aalborg. Ja. Sådan cirka, ja. Ikke? Og her bor du, Bente. Ja, det gør jeg. Og du blev præsenteret for det basiske ioniserede vand i september måned. Og ja, sidste år. Sidste år. Og hvad er der så sket siden? Der er sket meget. For det første så fik jeg lidt syrevand med hjem til min hovedbund til mit psoriasis, og det gik ikke andet end 2-3 dage, før min mand han kunne se resultater. Og det udmøntede sig så i, at vi blev enige om, så skulle jeg altså have maskinen. Og det har kun været positivt fra dag 1 af. Jeg startede med vand på 9,5, og det har jeg kørt på. Og du gik direkte på at drikke det på 9,5? Ja, ja, og har ikke haft nogen gener af det overhovedet. Nej. Men til gengæld har du haft positive bivirkninger. Ja, utrolig meget. Ja. Sover godt om natten, har mere energi, bliver ikke træt i løbet af dagen. Jo, går stadigvæk hen og får vores lille mor og far, men jeg kan ikke sove om middagen. Ja, og så godt. Fortæller du noget med, at du rent faktisk har fået allergimedicin siden 92. Ja, og det har jeg så ikke behov for mere. Det har jeg ikke fået siden november måned. Sidste i november. Fordi der sker noget, men du kan ikke få pillerne, som Nej, du skulle have. Nej, jeg skulle bruge dem fra om fredagen. Jeg kunne ikke bestille dem på nettet før mandagen, så jeg undværer i de der i weekenden, og så havde jeg ingen gener, så fortsatte jeg med at se, hvor lang tid jeg kunne undvære dem, og jeg har stadigvæk ikke haft behov for dem. Så man kan sige, det har været sådan et par måneder efter, du begyndte at drikke vandet, ja. At du så faktisk finde ud af, at måske har du slet ikke brug for allergimedicinen mere. Ja, helt sikkert. Ja. Det er rigtig dejligt. Det er jo fantastisk. Ja, ja. Er vi omkring det, der er sket med dig, efter du har fået ioniseret vand ind? Du snakker din mand også. Ja, min mand han plejer hver sommer, han er meget lyshår, hver sommer lige snart han kommer ud og går, og han går altså konstant ude. Nu er han folkepensionist, så han går jo ud lige snart solen er der. Mm. Han plejer at få soleksem i panden og på sine hænder. Hvis han går ude hele dagen, og der er meget varmt, så kan han godt tage solcreme på, men ellers så sprøjter han sig bare med syrevandet, og har ikke haft soleksem i år. Men han drikker jo også vandet hele tiden, vi laver kaffe med det, og som jeg siger, han har en tandsten, plus med det der mavefedt, der er væk også. Det er rigtigt, du tabte dig. Ja. Ja. Det skal jeg så gerne have på plads igen, så nogenlunde, men jeg skal ikke blive ved med at tage mig, men det ligger stabilt nu. Mm-hmm. Okay. Så min mor har givet vandet også. Hun har meget svært gigt og har ligesom nogle kramper i den ene hånd. Og der har jeg tvunget hende faktisk til at drikke vand. Om ikke godt hun ville prøve. Yeah. Så hun fik 3 liter til at starte med, og så gik det 2 dage. Så skrev hun, jeg vil gerne have noget mere vand, for jeg tror faktisk, det hjælper på de der kramper, jeg har i min hånd. Mm. Så om det er vandet, eller fordi hun tror i hvert fald ikke på det. Nej. At det hjælper. Nej. Men hun drikker det, og hun får det bedre af det. Ja. Så et eller andet gør det. Så lad hende bare være i det, og du tager vand med til hende, ja, og hun har det godt med det. Ja. Ja. Helt sikkert. Ja. Dejligt, Bente. Ja. Tusind tak, fordi at vi må møde dig herude på Lyngby Mark. Ja. Dejligt sted i Danmark. Og i morgen, der skal vi til Solrød Strand, der skal vi møde Bettina og hendes datter Simone, som er spastiker, og som havde en frygtelig allergi, så hun kløede i munden, når hun drak almindelig vand. Men så smagte hun det basisk ioniserede vand, og det gjorde, at hun ikke kløede i munden. Så jeg gætter, hvad der så skete. Det hørte vi om i morgen, når vi møder dem på Solrød Strand. Hej derude.